hedder Louise Hervig, jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde velkommen til Den Glade Udvikling. Og så kom helt derop og stå. Her vil vi gerne vise elefanten. Og med flere børn skal der flere elefanter til. Den lille og den store kan vi sætte sammen på mange forskellige måder og på den måde få leget med kroppen. Her har vi lavet en balancebane, som både i højden, men egentlig også i bredde, varierer. Og vi har også sat den sammen på en måde, så den snor sig, så der skal faktisk lidt hjernekapacitet til, for at kroppen bevæger sig hen, hvor barnet gerne selv vil. Og så synes jeg, I skal lægge mærke til, at vi voksne er lidt på afstand, fordi børnene kan selv og være øve sig, og rent faktisk også skal koncentrere sig, når de øver sig. Kan vi sætte det på en anden måde? Kan vi prøve det på en anden måde, så kroppen får nogle nye signaler, nogle nye fornemmelser? Og det kan vi faktisk godt. Så nu har vi lavet en slange-elefant, som man kan bevæge sig på. Og det er faktisk forholdsvis sikkert, fordi bredden er der på elefanten, og vi lægger elefanten ned. Og det er nemlig balance, vi har gang i, som skal gentages igen og igen, for at den sidder lige i skabet. Og jeg har simpelthen lyst til, at vi skal prøve noget nyt. Lad os se, om jeg får lov. Det gør jeg. Se, højden har ændret sig på balancebanen. Og afstanden fra elefant til elefant på denne her række har ændret sig. Så længere skridt og øget koncentration. Og her er det faktisk lidt rart lige at have mor i hånden. Det elefanten også kan, det er, at den kan vippe. På en rigtig dejlig måde. Benene bliver løftet, det vil sige, at vi får faktisk brugt det nederste af ryggen. Muskulaturen bliver aktiveret der, og der er nogle faldreaktioner med hænderne, vi også får fat på. Må jeg prøve den ene? Åh, hvor fedt, vi skal gøre det. Goddag, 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 goddag. Og elefanten har faktisk en størrelse, så det fortsat er oplagt for barnet at lægge sig hen over den og bruge sin nakke og ryg. Men for de her piger, så er det ikke helt nok. Vi skal da kravle videre og have al vægten på armene. Og her får jeg lov til at lave noget af det, jeg selv holder rigtig meget af. Variation. Så nu er hovedet nedad, og jeg taler, og jeg kigger. Og har det skønt. Og det jeg gerne vil, det er på vej op. At vi får brugt bryst, nakke, halsmuskulatur og selvfølgelig også maven. Og her kan vi bare sidde og vippe og holde balancen helt uden at holde i noget. Og egentlig også have fornemmelsen af at kunne komme lidt frem på elefanten. Der er nemlig en her, der godt kan holde uden hænder, og faktisk er ret sikker på sine faldreaktioner, og bruger fødderne til at holde sig fast. Så der er helt styr på tingene rent faktisk. Og med så mange elefanter, så kan vi bygge et ret stort tårn.
Og et er fornemmelsen af et meget stort tårn. Noget andet er også fornemmelsen af at bære denne her store elefant helt selv og få den placeret. Der skal bruges kræfter og også en lidt anderledes balancefornemmelse for kroppen, for at det lykkes. Så det er godt at kunne hjælpe hinanden. Oh, det er så højt, så vi næsten ikke kan se hinanden. Og det er vildt, og det er dejligt. Tak for nu. Jeg håber, at I er blevet inspireret. Thank you.